Når du vælger AI-værktøj til journalføring, handler det ikke kun om at spare tid. Det handler i høj grad også om jura. For journalen er ikke bare tekst. Den er et juridisk dokument, og spørgsmålet er derfor, om du virkelig vil tage chancen med et værktøj, hvor juraen ikke er tænkt ordentligt ind fra starten. Vil du tage chancen med et værktøj, der måske kan løse opgaven, men som er udviklet uden at have konsulteret en eneste tandlæge? Vil du tage chancen med et værktøj, hvor du bagefter ikke ved, om du står på sikker grund over for sundhedsmyndighederne? Hos SatDent har vi tænkt hele vejen rundt. Brugervenlighed, tid i hverdagen, GDPR, dentalfaglighed og juridisk tryg journalføring. Vi har en rådgivende tandlæge tilknyttet SatDent, og derfor bygger vores løsning ikke på tilfældige gæt eller informationer fundet på nettet, som kan være forældede, forkerte eller misforstået. SatDent er udviklet specifikt til danske tandlæger, dansk dentalterminologi og den virkelighed, journalen faktisk indgår i. Så når du vælger SatDent, vælger du ikke bare et hurtigere værktøj. Du vælger et værktøj, hvor alt er tænkt med fra starten, og som løbende bliver opdateret og videreudviklet. Prøv SatDent gratis i 30 dage. Du kan nemt tilmelde dig på satdent.dk.